Hos Hatting Tømmer og Snedkerforretning APS udfører vi alt inden for tømmer- og snedkerarbejde. Derudover har vi også en særlig afdeling, der specialiserer sig i gulvafslibning. Hos os er kun det bedste godt nok, og derfor leverer vi altid kun kvalitetsarbejde. At det så samtidig er til konkurrencedygtige priser, kan vel næppe være et minus. Derudover sørger vi altid for at overholde samtlige aftalte betingelser og leveringstider. Ring til os på 75 65 35 99 eller 40 89 41 79 og få et uforpligtende tilbud.